Som mange jo kan huske, så er det her jo et replay af US Open-finalen fra i år. Hvor Nadal han vandt en 5-sets gyser. Det var en super fed kamp. Begge spillede op til deres allerbedste, og der var underholdning for alle pengene. Jeg tror, den bliver tæt, fordi jeg tror, at Nadal han stadig er lidt tynget af den skade, han pådrog sig for ikke så forfærdelig lang tid siden. Og så spiller Medvedev altså rigtig godt. Medvedev han vinder den her kamp, men jeg tror, det bliver rigtig smalt. Og jeg tror, han vinder 2-1. Rigtig, rigtig god kamp.